Hej, mit navn er Agnes Holm, og mig er min ven. Hej. Hvad hedder Ida? Emma. Mig, altså... Jeg vil gerne have blevet på skrivebord, og det skal jeg aldrig gøre det hjem. Og jeg vil godt falde ned for en klippe, og... Det er ikke en klippe! Det er bare en almindelig stol. Det er ikke en stol, det er et rigtig højt skrivebord. Og så vil jeg godt hoppe over en stol. Det er mig, der skal tage. Det skal jeg også! Kom så, op med dig. Nu vil jeg hive hende ned. Nu vil jeg hive hende ned i benene. Okay.